Ja, den kan tage mega lang tid for hvem. Nå, men i den her video kan I også godt stille spørgsmål. I kan stille spørgsmål i alle mine videoer. Dem kigger jeg en gennemgang med i kommentarerne. Fordi at jeg har ikke fået så mange Ask Me spørgsmål mere. Så min kanal er lidt af det hele tutorials, eller common tutorials, det er let's play, det er gameplay, det er Ask Me, eller spørg om Jimmy, eller fuck I foretrækker at kalde jeg så til det ligeglad. Rager mig. Jo, man kan skyde gulvet her. Nej. No further compliance information is required or will be Mine, tak. Excellent test subject. Okay, hvor er den der skyde der? Den er her ikke. Fedt. Jeg tror vi skal hen på den der væg, og så skal vi herfra. Så skal vi bare, nej, ikke derfra. Så skal vi her. Nej, det skulle vi heller ikke. Så skal vi... Der er langt med den væg, der i hvert fald. Jeg ved bare ikke helt, hvordan vi skal få det her gjort. Derfra. Og så skal vi have en. Okay, så skal vi have den her i stedet for. Undskyld lag, der kommer en gang. Tak, så snor jeg. Yay. Jeg skal ikke bruge hele mig der. Det bliver hårdt. Ej, jeg vil godt egentlig. Ej, jeg faktisk skal have. Ej, det er gas. Okay. Men hvis jeg er noget rigtig klog, så kan jeg sådan her. Sætter vi den der. Så hvad er det at her vi skal. Der skal jeg tilbage. Nu skal vi passe på, at vi kan se, det er den der vi brugte sidst, så vi skal bare skyde derop. Håber at det kom. Ja, den kom. Very good. A complimentary victory lift has been activated in the main chamber. Fedt. Uda. Prøv at kigge rigtig godt på min våben, når jeg går ind i portalerne. Jeg tror hvis der sker der med det. Det ser i hvert fald sådan ud, så sætter man lige lukker sådan ned som så jeg kan skyde. The enrichment center is committed to the well-being of all 519. participants. Cake and brief counseling will be available at the conclusion of the test. Thank you for helping us help you help us all. Der jeg har problem, fordi når jeg var ud. Sådan. Hvad fuck skal man gøre det her? Kan man også godt gøre det med skyder der?
op der. Sådan der, så fandt vi skud af det til sidst. Det er pisse igen. Er lidt sværere. Okay, nu kan jeg godt se det. Det her det er sådan tre. Okay. Did you saw that? Did you saw that? Yeah, you do. Lidt fail der. Okay, nu hopper vi i den her, ja. Så skal vi se, hvor vi lander. Så hvis den kommer ud der, så vil den køre langs her. Så skal Black. Den går forkert vej.
Nej, pis. Øj. No. Okay. Nej, man. What the... Ja. Læg bare der dumme gun. Undskyld, jamen jeg er bare lige ved at eksplodere. Nu venter jeg til den kommer herhen. Ja, holder vi på den. Gør vi sådan her, så gør vi sådan her. Kigger vi, ja, der kom den. Så skal vi se, så skal vi have der, og så skal vi have der, og der hopper vi ind her. Godt. Nej, det ved vi skal have den. Hvad er det, den skal ramme? Did you know you can donate one or all of your vital organs to the Aperture Science Self-Esteem Fund for Girls? It's true. Jeg taler sgu ikke så meget i mine videoer. Sorry. Sådan er det bare, når jeg laver videoer selv, så taler jeg ikke sådan. Test kommer 15. Jeg tror, jeg giver mig mit spil igen. Så jeg skal lige læse, men jeg hader det. Kan I se der? Due to mandatory scheduled maintenance, the appropriate chamber for this testing sequence is currently unavailable. It has been replaced with a live fire course designed for military androids. The Enrichment Center apologizes.